navn er Annika, og det her er Adi. Ja, og meningerne er i Minecraft, og vi har også en til ting, om en sponsor i dag. Det er Roblox. Vi vil gerne spille Roblox med jer, for jeg vil gerne have en gaming channel og noget andet. Så jeg vil virkelig gerne spille med jer, og jeg vil gerne se for næste YouTube channels, vil I spille med mig. Og Adi, hvis Adi kan komme. Brookhaven er vores yndlingsspil. Ja, så når Adi kommer tilbage, eller jeg kommer til ham, så er det, jeg altid tager min telefon med, og så vil jeg altid spille med jer. Okay. Og jeg vil elske det, så jeg vil virkelig gerne håbe, I kommer. Jeg vil virkelig gerne håbe. Og farvel. Farvel. Vi ses i næste video. Vent. Og før vi går, farvel.